Holy fucking shit. Nine, what if he lives? Wow. Fuck. Fire and flood. Det er jo for sindssygt. Stor hand. Fuck, hvor er det godt. Hold kæft, en god pil. Nej. Nej. Fuck. Det lykkedes. Ej, hvor er det sweet. Nej. Hold kæft, en god pil. Er du sindssyg? Hold. Den er fin i pelsen, hva'? Vil I se? Helt sølv. Nu kæft. Ej. Shit. Wow. Hold nu kæft. Wow, det gik stærkt. Fuck, det gik stærkt, det der, hva'? Jeg lå ned 2-10 sekunder. Hæft, den er godt. Åh, han er fin. Åh, stor fucking rev, mand. Wow. Hold da kæft. Lad os lige få dig i ordentligt lys med den her. Ja, det sidder vand, der spiser frokost, og så kommer. Hold kæft, mand. Ja, det var altså for vildt, det der. Ej, mand. Stærkt gået. Hold kæft, han er stor. Ja, ej, det var en god situation, det der. Jeg tror, min pil er en anden hel ude i søen. Ja. Fløj, ja. Wow. Sådan, mand. Hold kæft, et skud. Den sad bare godt. Fucking smuk, mand. Nu er du for meget kamera, at filme noget. Altså, jeg har sat den til at filme den retning, så jeg er ret sikker på den. Alt der på film, der er bare ikke zoomet ind. Stærkt. Fucking stærkt, det der. Wow. Hold kæft, han er fin. Wow. En fucking pels, mand. Den er så mye sølagtig hernede. Ja. Det er for langt ud, det der. Kommer bare snigende, mand. Fucking fedt. Fucking fedt.